det er sådan lidt ligesom før Volvo blev kastreret, ikke? Du vidste også, når du havde en Volvo, så kunne du sådan køre igennem alt. Den skulle nok klare det. Det virker som om, man står sådan inde i en stor gymnastiksal eller en stor hal, som det er nu, hvor der er lidt eko på. Det er lige før, den lyser for godt. Altså, ja, det pynter, men det gør ikke sådan videre godt for køreegenskaberne. Filmen viser, at vi samarbejder med Verdo. Vil du gerne have, at det skal være nemt og enkelt at være elbilist, så er Verdo noget for dig. Hos Verdo kan du leje din ladeboks, men du kan også købe den, hvis du synes, det er bedre. Hos Verdo får du grøn strøm, du får refusion af elafgiften, og så får du måske Danmarks billigste ladeabonnement. Tjek verdo.com/biltesteren. Allerførst så skal jeg lige fortælle dig, at jeg står, som du nok både kan se og høre her, inde i en hal med bilen her. Det gør jeg simpelthen, fordi det regner fuldstændig crazy udenfor, og bilen her, den skal afleveres lige om lidt. Så jeg havde ikke rigtig nogen andre muligheder, end at slippe den med herind i den her lidt dystre hal. Jeg håber, det er okay. Kan man have en yndlingsbil i et bilmærke? Ja, det kan man godt. Altså, min yndlingsbil hos Audi har i mange, mange år været RS6. Jeg synes, det er en super fed køremaskine, fordi du kan bruge den til alting, og så gør den det bare rigtig godt. Den her SQ8 e-tron, som den hedder, 100% elektriske SUV fra Audi, kan den slå RS6 som min yndlings Audi? Det får du at vide lidt senere. Det er en bil, som koster 924.000 kroner. Vi er altså tæt på 1 million. Audi har så puttet udstyr i den her, som rent prismæssigt svarer til, hvis du tager en A1 Sportback. Den koster 260.000, smider alufælge på, det koster ca. 20.000. Så har du 280.000 kroner, altså bil for 280.000 kroner. Det er der af ekstra udstyr i den her, som altså bringer prisen op på 1.203.000. Og 280.000 kroner er der altså ekstra udstyr for på bilen her. Det er ekstra udstyr for rigtig mange penge. Der er sådan en lang ekstra udstyrsliste, som jeg har et eller andet sted her i en af lommerne på min nye jakke, som du jo også kan få fingrene i, sådan en jakke her, eller den her polo, som jeg står i, hvis du går ind på dintøjmand.dk og skriver en rabatkode, som står i beskrivelsen til videoen her, så er der en rabat på 10% til dig. Der står også, hvor længe det her tilbud det gælder hos din tøjmand. Det er ind på dintøjmand.dk. Den her bil har som sagt ekstra udstyr, jeg har listen lige her, for 280.000 kroner. Og de her fælge, som bilen har, titanium grå, som de hedder, de er diamantskåret og koster den nette sum af 36.000 kroner. Man har simpelthen taget et stort stykke aluminium og skåret fælgene ud med en diamant, og de koster altså 36.000, de her fælge. Så har den en assistentpakke plus med remote parkeringsassistens plus. Den her assistentpakke Tour har også assistentpakke City og assistentpakke parkering med remote parkeringsassistent plus, som der står, til 16.000 kroner. Og så har den, jamen der skal vi om foran, fordi de her lygter, som den har, de her digitale LED-matrixlygter, de koster 42.000 kroner. De har et vanvittigt godt lys, de her i mørke. Altså den, det er lige før, den lyser for godt. Jeg kommer kørende, og så kommer den bil imod mig, og så blinder den lidt ned i den side der, og så blinder den tilsvarende op over i den anden side, så jeg stadigvæk har rigtig godt lys på min vej. Det virker vanvittigt godt i den her. Og det er altså 42.000. Den fornøjelse, den koster. Så har den inde i bilen har den lædersæder til 13.000. Den har opbevarings- og bagagerumspakke til 20.000. Og en masse mere. Så jeg kan fortælle dig, at sådan noget som en Technology Selection, det er med B&O Premium soundsystem med 3D-lyd. Et ekstremt godt spillende musikanlæg. Det her med 3D-lyd, det bryder mig ikke om. Det slår jeg fra. Det virker som om, man står sådan inde i en stor gymnastiksal eller en stor hal, som der er nu, hvor der er lidt eko på. Så det slår jeg fra, og det kan du heldigvis gøre, så det lyder noget bedre, når der bliver snakket i radioen, eller når musikken den kører. De koster altså 30.000 kroner. Og så kan jeg fortælle dig, at den her sorte lakering, den er ikke bare sort. Den hedder Mythos Sorts Metallak, og den koster 15.000 kroner. Der er meget mere ekstra udstyr. Vi er slet ikke op mod de her 280 endnu, men jeg gider ikke trætte dig med at fortælle mere fra den her liste. Den har 3 elmotorer, en på forakslen og 2 på bagakslen, som tilsammen har en samlet effekt på, hvad der svarer til 503 hestekræfter, mine damer og herrer. Den har et moment på 973 Nm. Den her bil, den har så mange kræfter, at du aldrig nogensinde kommer til at mangle kræfter i din bil, hvis du har en Audi SQ8. Den her bil, den vejer 2,7 tons, og så har den en 0-100 tid på 4,5 sekund. Og den her vægt på de 2,7 tons gør så også, at den på en eller anden måde signalerer masser af stabilitet. Det er sådan lidt ligesom før Volvo blev kastreret, ikke? Du vidste også, når du havde en Volvo, så kunne du sådan køre igennem alt. Den skulle nok klare det. Sådan har jeg det, når jeg sidder herinde bag rattet i den her Audi SQ8. Jeg skal nok klare den lige meget, hvilken udfordring jeg har ude foran mig.
Den gør så også lige det, fordi den vejer så meget, som den gør. Den ikke helt vinder mit hjerte, når jeg kører ud på de små veje, fordi den simpelthen er for tung. Altså den er for tung i røven, når jeg kører ud på de små veje, til sådan jeg rigtig kan have det sjovt i den. Der kunne jeg godt savne lidt mere vildskab, men i det store hele, der gør den det rigtig godt. Især hvis jeg kører motorvej i den. Ligger med de her 110-130 og bare kører derudad og æder kilometer efter kilometer. At den så måske ikke er helt godt med på forbruget, det er en anden side af historien, som jeg vender tilbage til lidt senere. Man kan så også sige, at de her 22-tommer fælge, som importøren har valgt at sætte på den her bil, det er jo ikke ligefrem noget, der gør noget godt for køreegenskaberne. Der tror jeg, at den ville køre bedre, hvis den stod med de helt almindelige 20-tommer fælge, som er standard på den. Men altså, ja, det pynter, men det gør ikke sådan videre godt for køreegenskaberne med de her store fælge. Der, hvor jeg også lige har sådan en lille anmærkning, det er omkring styretøjet. Det er meget, meget fast i bilen her. Det skulle man så tro, at jamen, når du så kører ud på de der små veje, så er det jo mega fedt, at der sker noget lige så snart, jeg drejer på rattet. Men igen, den er bare for tung til at kan få det her sådan rigtig driving, hvad skal vi kalde det, driving experience ud af det, som man kan have i andre Audi'er, som ikke vejer så meget som den her. Jeg skal måske også lige fortælle dig, at den har luftundervogn, som også er med til at redde rigtig meget på køreoplevelsen. I bagagerummet, der kan den faktisk klare en hel del. 569 liter er der plads til heromme i bagagerummet på Audi SQ8 e-tron. Og hvis ikke det her det er nok, så er der en frunk ud foran, som klarer 62 liter. Og så spørger du måske, kan den fås med anhængertræk? Må den trække noget? Ja og ja. Den kan godt fås med anhængertræk. Nu er der ikke anhængertræk på testbilen her, så jeg kan ikke vise dig det i praksis, men den har en trækkapacitet på hele 1800 kilo. Så det der med, at man siger, ja, men en elbil, den må aldrig rigtig trække noget. Jo, det må den her i hvert fald. 1800 kilo, at den så temmelig sikkert påvirker forbruget ret meget, det er en anden del af historien. Og nu er det så lige i mellemtiden holdt op med at regne, og så kan vi jo godt lige trille bilen udenfor, så kommer der også lidt bedre lys herinde i kabinen. Fordi den her kabine, ikke også, det er en mega lækker kabine. Altså vi er sådan helt op på Uber-klassen, hvad Audi kan præstere, som jeg ser det i hvert fald. Jeg er vild med den her kabine. Jeg kan rigtig godt lide den, fordi jeg har det bedst med, når en infotainmentskærm den sådan er bygget ind i konsollen. Så kan det godt være, at skærmen den ikke er så stor, men den har den størrelse, den skal have. Det her 10,1 tommer, som Audi har kørt med i mange år. Det er vist også den her skærm, man puttede i e-tron, dengang den kom i 2018-19 stykker. Digital instrumentering, som faktisk er større end infotainmentskærmen. Den her skærm den er jo omkring 12 tommer. Den virker også rigtig godt og viser mig det, jeg gerne vil have, der skal være i displayet. Har jeg ikke lyst til at se på det, så skifter jeg bare om til nogle af de andre, som den kan vise herinde. Det er, jamen altså, det er bare lækkert. Det virker rigtig godt. Så er der en ting, som jeg måske ikke er helt tilfreds med. Og det er den her klimastyringsskærm på 8,6 tommer. Fordi når jeg kører bilen og lige skal justere på klimaet, så skal jeg kigge ned på den her skærm her. Det bryder mig faktisk ikke om, fordi så fjerner jeg fokus fra vejen, og når jeg skal lige skrue lidt op for temperaturen, hvis jeg skal have sædevarmen indstillet sat til, så trykker jeg også, så skal jeg kigge ned her. Der kunne jeg godt tænke mig, hvis det var op i den her skærm, selvom jeg ikke bryder mig om, når det er i de her skærme. Jeg kan jo bedst lide, når det er fysiske knapper til sådan noget. Men jeg har indfundet mig med, at det her, det er sådan Audi gerne vil have, det skal være. Og så må man jo bare få det bedste ud af det. Det er bare en skam, at det sådan er nede her, i stedet for at det var oppe i skærmen her, så ikke jeg skulle fjerne fokus på vejen. Om den så slår Audi RS6, som jeg jo var inde på lidt tidligere, om den nu også kunne. Nej, det gør den ikke. Audi RS6 har stadigvæk lidt mere at byde på, synes jeg, fordi den er fandenivoldsk, og den er samtidig også en familiebil, og den har en rigtig, rigtig god motorlyd. Den her, den siger jo ingenting. Så der vil jeg sige, RS6'eren, den vinder sådan lige med et mulehår foran den her SQ8 e-tron. Den har en batterikapacitet på 106 kWh. Stort, dejligt batteri, som gerne skulle give en masse kilometer til bilen. Det gør den bare ikke rigtigt, fordi den jo vejer de her 2,7 tons, og fordi man jo nok også i sådan en sporty SUV som den her lige kører den lidt friskere. Audi siger, at den bruger 26,3 kWh per 100 km, og det skulle så, hvis man regner det ud, give en rækkevidde på 450 km. Det har jeg ikke på noget tidspunkt kunne få den her op til. 313 km er det maksimale, jeg har kunne køre, inden den skulle lades igen. Og så kan du så sige, at man er 313 km okay for en bil som den her. Jeg vil nok gerne have, at den sådan lige var
og på en lidt længere rækkevidde. Omkring 400, så vil jeg have sagt, det er godkendt. 313 km, det er for lavt, synes jeg. Men det er jo sådan, det er, fordi jeg har måske nok også kørt den lidt mere frisk, end jeg ellers ville have gjort, fordi den bare kører super godt. For det gør den, den her Audi SQ8 e-tron. Og så vil jeg sige, at den lader jo ifølge Audi med 170 kW som det maksimale. Det er deroppe, den gerne skulle komme op og peak på en gang imellem. Det har jeg heller ikke kunne få den til. Men det, jeg så til gengæld godt kan lide ved den, det er, at den ligger relativt højt på ladekurven. 153-154, der har den ligget på rigtig lang tid for mig, da jeg lavede den på en lynlader her for ikke så lang tid siden. Og nogle dage før, der lå den op omkring 148-149 i rigtig lang tid. Så hvis den kan ligge op omkring de her 150 kW, når jeg lader den, så synes jeg faktisk, det er godkendt. Det, jeg så savner på den, det er, når jeg skal lade den hjemme på min egen Verdolader, at den ikke kan lade med 22 kW, som flere og flere nye biler kan. Det er maks 11 kW. Der synes jeg, det er lidt fedt. Der kunne jeg godt tænke mig, hvis den var på de her 22 kW. Men jeg lever med, at den kun kan lade med 11 kW derhjemme. Og det var, hvad jeg havde at sige om den her Audi SQ8 e-tron. Jeg håber, du kan lide filmen. Hvis du kan, så må du meget gerne give den et like. Del den, kommenter den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget, det store spil. Tak fordi du kiggede med.